Velkommen til Bo Grønt Rom Hagemiljø. Vi holder til i Tønsberg, og vi er medlem af hagecenterkæden Bo Grønt. Herfra driver vi en netbutik, hvor vi sender planter over hele landet. Vi har blandt andet en 250-300 forskellige sorter af roser og clematis, som er vores specialitet. En anden specialitet er vores færdighæk-koncept, som der ser bag mig her. Det er hækplanter, som er en 7-10 år gamle, fås købt i størrelsen 1,25 til 2,20 meter. Det er for du, som ønsker at få en færdig hæk på dagen. Ellers så ønsker vi at være din lokale gartner her i distriktet. Og der er velkommen til at besøge os.